Så har jeg lige sat den i gang med at køre igen, min fantastiske gode ven Husqvarna. Græsset har ikke vokset så meget. Den har ikke kørt i nogle dage, så det er sådan lige blevet lidt halvhøjt. Det er sådan set fordi jeg lige har fået vinduer ind, der står på grunden. Så måske nu her. Så jeg lige prøvet at stille den her forhindring op her, så jeg satser på, at den kører ind i den, og så kører tilbage igen, fordi den var kørt ind i noget af plastikken. Det skal selvfølgelig ikke. Vinduerne kommer i næste uge, så kan den køre tilbage og tage det her stykke bagved igen. Ellers har jeg været forskånet for stop på den, ellers det er blevet en lille smule højt, men det er jo kun lige fordi, at den ikke har kørt i et par dage nu her. Så den kører rigtig fint. Den har lige sagt til mig, at den skulle huske at blive jeg skal huske at oplade den til vinter, men det klarer den jo selv. Den kører jo selv over på sin plads. Så nu får den lige lov til at slå lidt her, så den lige kan komme lidt med. Græsset vokser ikke så meget mere, så det er ikke så slemt. Og så skal jeg lave en lille video, når jeg ved, om den kan køre forbi sådan en vindue der, når man rammer ind i det. Så ellers så skal jeg have sat området op til, at den ikke kører derop, og det gør jeg så i næste uge, når jeg lige finder ud af det. Så skal jeg opdatere på, hvordan man stiller området ind. Så mere følger.